Hej Facebook. Vi har netop sat Axel Munksvej 79 her bag mig til salg. En særdeles velindrettet villa med 3 værelser, dejligt køkkenalrum, stor lys stue. Sidste gang vi havde en ejendom til salg i nogenlunde tilsvarende størrelse, blev den solgt allerede via Købekaptek. Så hvis I vil være med om kampen, så vær hurtigt ude og kontakt mig på 86 39 23 22. Vi ses.